Frigo med det lyse hår. Gitella og Salaiseka. Og det er jo så også nok til, at man husker ham. Det er jo lige præcis sådan en sejr, der gør, at den mand er skrevet ind i historiebogen. Sastre er stadig siddende godt til, og han ser ubesværet ud, og Hamilton derude til venstre. Ja, ligner mere en lille, hvad skal vi sige, når han løfter hovedet der med det røde hår, han ligner sådan en fræk knægt fra en amerikansk drengefilm fra 50'erne. Han kan blive. Nyt jul. Og så skal den store mand på alene arbejde. En mand er steder igen. Har vi set Hiskali repræsenteret Sastre. De har altså noget i benene i dag. Det er virkelig, ja, de er med i mange projekter. Jeg tror, det med Sastre i går har givet dem virkelig humør. Virkelig blod på tanden. Nu er det. Jeg tror, der pokker. Ikke, ja, det var virkelig også en præstation. Stor opmuntring. Gitellas ser tung ud. Og her er Sastre. Kassar. Jamen, kan Sastre komme op til Jalabert, så kan det jo godt. Så kan det jo godt ligne noget. Ah, det er godt kørende at se der. Da han overtager styret der. Og Masolini, han er sammen med det gode folk. Men han kører væk. Ja, men han er selv bedre simpelthen, det kan man jo se. Og der er en stor hjørnetand. Ja. Sådan en rovdyrtand, der stikker op. Lars Sækker inderst. Gitellas. Frigo. Mario Aerts helt forrest. Og de nærmer sig herhenne, der er toppen. Første mand får 30 point. Mario Aerts tager dem. 26 til Frigo. 22 til Gitellas. 18 til Laiseka. 14 til Guerini. Og så er der 12 til første mand i den næste gruppe. Og der sidder Jalabert helt fremme. Og Sastre er kommet op til den gruppe. Ja. Ser godt ud. Men 12 point til Jalabert her. Ja, det varmer. Det er herligt. Det er herligt. Ned i kassen. Klar sidder i fjerde position. Og så kører Sastre frem med Jalabert på hjul. Det er en tandem, der vinder, og vi kan være stolte af. Og Jalabert angriber selv. Domomanden. Men tager ham ikke. Der bliver 11 point til over. Undskyld, 10 point til Laurent Jalabert. Der er 2 point ned. Han havde tydeligvis kræfter, Serrano, men blev beordret ind til siden og ned bag i gruppen. Og det er jo alt det der kommunikation, hvor der er så stor forskellighed. Bogart i går for eksempel, der kører fuldstændig uden. Hvorimod Armstrong og Sastre, de begge, hele tiden fik informationer om, hvor langt der var op til Bogart. Begynder der at knibe for Hushovd? Ja, det gør det. Og det holder med de 50 sekunder og 1.40 ned til den næste gruppe, netop med Serrano og Nusal. Sastre. Sastre har altså kørt op til Jalabert. Og de er, de nærmer sig. Her er Sandy Cassar, der hænger. Og lider på de sidste kilometer mod toppen, hvor Sastre omgående kører frem og forcerer tempoet. Og så kommer Aerts op. Aerts kører op til dem.
Men Armstrong ser igen ud, som om han har fuld kontrol over situationen op til Mancebo her. Ja, men det er jo virkelig fantastisk godt løb. Altså at så tidligt, så langt ude, at kampen om placeringerne virkelig er på spil her. Men han er en domtør. Han arbejder som en domtør, Armstrong. Ja, der fik han hjælp af sin gamle holdkammerat Levi Leipheimer. Ja, han har fuldstændig, styr på det hele i feltet, så snart der sker noget, der kan berøre ham en smule. Spørgsmålet er, om de vil køre om pointene. Derhenne er stregen, og de glider over i den række, de er. Mario Aerts, Frigo og Guerini. Det er holdkørsel. Et nyt talent, der hjælper en stor mester, Jalabert. Som man utvivlsomt lærer meget af. Her ved toppen er Col de Cesis. Tiden nede i hjørnet er altså frem til de forreste. Mario Aerts, der kom først over. Dario Frigo. Guerini. Nej, den der ser ud som om, han har den største friskhed i trioen her. Efter at Mario Aerts virkelig har givet meget til udbruddet. Igen 3 minutter og 6 sekunder. Justeres hele tiden. 5.52 til feltet. Jalabert står stille. Det er slut for Jalabert, tror jeg. Han kan smile, ja. Men han kan ikke cykle mere. Nej. Jalabert trådte af med honnør, må man sige. Sat et hårdt tempo. Overlader det til Sastre og kører. Ja, det var da en slags vagtskifte, der skete der. Det var det, ja. Det var jo ligesom, om han der hjalp, i den situation simpelthen hjalp Sastre, ville give Sastre et lift. Meget stærkt. Først på nedkørslen, og så det, der gik lidt opad. Og så slog han væk selv. Meget gentleman-like at gøre det, lige før man ved, at man vil holde op. Det men også meget hårdrasende, må vi nok sige. Så godt som han kørte derfremme. Men han har altså givet det sidste, han havde. Så blev det ikke etappen i dag. Han har sagt hele tiden, at han er ude efter at vinde en etappe. Og det bliver, så kan det kun blive i morgen. Så kan det kun blive i morgen. Skal han lige have radioforbindelsen på igen. Livlinen til Riis. Den til Sastre, den blev kortet for et øjeblik siden. Men trøjen, den sidder fortsat på ham. Og det vil den også gøre, når han starter etappen i morgen. Tager den lige med ro et øjeblik her. Man ser ikke en ravage, han skabte her. Hushovet fortsat. Ja, så Aerts er den, der er bedst placeret i konkurrencen. Han havde 68 point inden dagen begyndte at have. Men kan ikke komme op og nærme sig Jalabert. Jalabert har 264 point. Og dernede midt i billedet, Jean-Marie Leblanc, der prøver at give sig til kende, ser meget nervøs ud for, at folk ikke skal komme væk, at de skal ramme rytterne. Og det er et ordentligt udstyrstykke, hvad angår hatte i år. Ser belgierne
men også mange af de forskellige, der er signaleret de forskellige trøjer. Prikke, den grønne og gule. Og så alle disse pirathuer. Og en lille dreng i en meget stor gul trøje. Mario Aerts igen. Første over. Han tager Colombia. Og så kommer Sastre. Sastre og Moncoti. Gårdsdagens stor gennembrud på det danske hold. Carlos Sastre. Som Riis nærmest hentede i en sivkurv i Spanien. Og nu har lært at flyve. 1 kilometer har han op. Ja, det vi ser i dag fra hans side, det er en virkelig stor sejhed. Vi så også i går, at han har et antrit, som fik os til at sammenligne ham med Delgado, hans store idol. Og altså, men han kan også bide sig fast. Han kan altså også lave et arbejde over længere distance. Og som han sidder der, ja, mest når han sidder, men også han står sådan, ja, så minder han jo i høj grad om Delgado. Sådan på ham går med. Frigo hænger også på. Ej, det er meget tidligt at åbne. Ja, meget tidligt. 1 kilometer. Samling igen. Aerts kigger på Guerini. Frigo kom overraskende hurtigt med. Aerts var mere parat. Frigo åbner. Ej, han lurer. Det er Frigo eller Aerts. Det bliver Frigo eller Aerts. Hvad laver Guerini nu? Du kører igen. Guerini igen. Mens de to lurer på hinanden, de to store, ja, så stikker Guerini. Der er heller ikke andet at gøre. Der er ikke noget at betænke sig på. Nej. Det er bare afsted. Guerini, Aerts, Frigo. Ja, tungen lige i munden. Og så en gang til morgen, hold op. Ja. Der er ikke noget at gøre der. Hvem kører så? Frigo sidder godt 500 meter. Frigo ser stærk ud. Aerts ligner ikke en, der helt tror på det. Frigo op og stå i pedalerne. Så accelererer jeg. Aerts. Guerini kæmper for at hænge på. Men jeg tror, han... Ja, han bliver der. Og så åbner Aerts. Aerts åbner med Frigo på hjul. Guerini er væk. Aerts, så kommer Frigo. Frigo kommer forbi. Frigo kører let forbi Aerts. Og Frigo tager denne 17. etape. Efter et langt, flot udbrud foran Aerts og Guerini på tredjepladsen. En flot, næsten forudsagt spurt. To gode forsøg af Guerini. Begge to lukket af Mario Aerts, der så forsøgte at åbne, men ikke kunne tage Frigo. Frigo overspurtede ham. Og her har vi næste gruppe med Sastre. Endnu en gang genopstanden. 2.58 efterkunden. Der kører første årsdrejen her. 4.38 efter. Aerts kigger bagud efter Guerini. Men sejren, den går til Dario Frigo. Dario Frigo på podiet. Det gik planmæssigt i dag, egentlig som jeg havde håbet og spået lidt på. Og det er jo fint nok. Carlos mangler måske lige lidt, ikke, til at træde lidt mere til op end den sidste, men det har været en hård dag derude og brugt meget energi foran. Sastre i top 10, er det efter beregning, eller er det bedre, end du havde håbet på? Jamen, det er jo, hvad vi havde håbet på, ikke? Og jeg vil sige, løbet er så ikke slut endnu, men altså, det ser godt nok ud. Og jeg synes ligegyldigt hvad, så om han ryger ud af top 10 igen, så synes jeg, vi har kørt et flot løb og kan være tilfredse. Og 10. pladsen til Sastre. Tratar de hacer entre los 10 primeros, ¿no? Estos últimos días me estoy encontrando bien y lo estamos intentando, pues yo creo que todo el equipo, ¿no? Lo harán en su línea.
hay que quitarse el sombrero con él porque yo creo que es el mejor corredor del mundo con diferencia y yo creo que va a dejar la bicicleta con el mejor sabor de boca que lo puede dejar, ¿no? Infatigable. Ah, sí, fatigué. No, yo soy fatigué, mais c'est vrai que c'est un tour qui était très montagneux et pas évident pour moi à gérer, quoi. J'avais un maillot à poids à défendre et j'ai dû déployer beaucoup d'énergie et surtout faire preuve d'un sens tactique assez aiguisé aussi pour me glisser dans la bonne échappée. Donc j'ai profité non seulement de mes qualités de grimpeur, mais aussi de descendeur parfois pour aller à l'avant de la course et pouvoir grappiller quelques points par-ci par-là et m'assurer l'essentiel. Dans un certain moment, on vous voit donner un très fort relais à votre collègue Sastre. Oui, c'est-à-dire que je finis le tour un peu fatigué. Moi, je crois qu'on peut le comprendre, j'ai fait beaucoup d'échappées depuis les Pyrénées et je sentais que de toute façon, je n'avais pas de bonnes jambes pour finir devant. Et Carlos